Det er... Se, hvor lang tid jeg kan holde den. Butterbeef! Hej. Kasper Sopsøg. Ej, hvor den smuk. Velkommen til. Det er det første afsnit af vores nye YouTube-koncept, hvor vi kommer til at have en masse sjove gæster inde i køkkenet. Og husk lige at skrive nedenunder, hvis der er nogle andre gæster, du godt kunne tænke dig at se. Vi har allerede optaget på afsnit, så der kommer en masse sjov ud her de næste par uger. Men første gæst er altså ingen ringer end Sopsøg. Hej. Himself. Inventor of Butterbeef og meget andet. Ja. Hvad er du selv, I skal præsentere dig? Kasper Sopsøg. Ja. 33 år lige om lidt. Udlært på Bornholm. Været på Fiskebaren, dengang vi blev udnævnt til at være blandt 10 bedste fiskerestauranter i hele Europa. Af New York Times, åbnede Alkemist 1. Mm. Jeg var med til at bygge den. Så har vi Zoologisk Have, åbnede Panda-restauranten derinde. Det er noget af det nyeste, ikke? Det er det nyeste. Inden det helt nye. Og lige nu har jeg kastet mig over kaffe i København. En restaurant til alle mennesker, men til fornuftige priser, så alle kan komme ud og faktisk få virkelig god mad til fornuftige priser. Og det er lige i centrum af byen. Det er altså, Rådhuspladsen. Rådhuspladsen, ja. Dyr husleje, billig mad. Ja. Det harmonerer ikke, men ja. Det er pissefedt. Ja, sådan. Og hvad tænker du med alle de ting, der er sket efter den her? Den har fået millioner af views worldwide, og du har været på Ladbible og... Alle mulige steder. Jamen, jeg synes jo bare, det er sjovt, at folk skriver, hej, jeg har lavet en smørbrød, eller på kinesisk, eller hvad fanden det er, de skriver. Ja. Jeg synes bare, det er vildt fedt. Og i dag, der skal vi jo tage den til next level, fordi vi skal lave måske verdens første smørbrødsburger. Det bliver nice. Det bliver pisse nice. Hvad har du handlet ind til os? Jamen altså, jeg har lavet, det er næsten ligesom en masterchef, der var over her, ikke? Hvor vi stod med Brohave den anden dag. Det er næste afsnit, det kommer ud på onsdag på Rasmus Brohave. Så tog vi begge to et lille nip af dem her, og han var fuldstændig sat af. Han kunne ikke snakke 10 minutter. Jeg er jo typen, der sveder bare, jeg ser 10 minutter. Ja, jeg er så dårlig til det. Så har vi et par mayoer, som vi har brugt i nogle af de andre videoer. Det er vores wagyu mayo. Nice. Vi kører sådan en fræk flæsk hernede. Den glæder mig til at smage. Ja, og så har vi noget safran citrus mayo, som Tim har lavet. Og jeg tror, det her det er noget Carl Johan Remo. Nice. Noget syltet sinapskorn og så videre. Hvad siger du så? Er det her? Altså, den bøf størrelse, du vil have, den stopper lige omkring her, ikke? Så den største bøf, okay. Du har, det er den, du skal have. Ej, det glæder mig til at se det her. Og det her, det er jo det smukke, ikke? Det er jo lidt ligesom, når man skærer en Wellington, som er perfekt. Og det der med, at du åbner den op. Og man ikke ved, hvad fanden det er med at åbne det. Ja. Skal vi lige se her? Ej. Den er nice. Fuck, den er nice. Se, det er aging, aging, der begynder derude, ikke? Ja. Vi har startet jo... Fantastisk marmorering også. Det er så smukt. Jeg starter med at lægge den i 7 dage i køleskabet, hvor den bare ligger og starter aging-processen. Og når den har ligget der i nogle dage, hvor vender og drejer kigger, så bliver den lagt til mørk. Første 14 dage er crucial. Ja. Du skal kigge efter revner, huller. Der er ikke så meget smør, der ligger her. Det, kan du ikke, det ved du ikke, når du står og laver den. Mm. Så her er der potentielt større chance for, at den revner. Mm. Eller at der begynder at trække lidt blod ud. Hvis der nu er nogle huller, der ikke er dækket helt, så trækker der lidt blod ud. Hvis du ikke opdager det, så dør. Så er det ligesom bare at lægge 14 eller 60 dage i køleskabet. Der er noget, der kan tåle at lægge 60 dage bare i køleskabet. Og så har man den normalt liggende, ikke? Du ved lige at trække lidt, så den ikke er is fucking kold. Ja. Hvordan starter vi den på den optimale måde? Hvad gør du normalt? Olie på. Stille olie. Ja. Sider. Varm pande. Psst. Skruer ned. Tager jeg hvidløg og hårde krydderurter. Timian og rosmarin. Ja, præcis. Ny smør på. Jeg steger altid smør til sidst. Og så får den altså bare lov til at ligge i vandbadet. Stille og roligt, stille og roligt, stille og roligt. Så. Nice. Vi skal have skåret bøffen, vi skal have fundet ud af, hvad der skal i burgeren. Ja. Og man kan sige, kød, det skal jo ikke komme til sin magt, ikke? Så der skal ikke proppes ikke alt for meget. Vi synes, vi skal lære folk en ting. Ja. Når man er på en restaurant og spiser bøf, så skal man altid starte og skære den over på midten og se, hvordan den er tilberedt. Ja. Fordi du kan ikke gøre det i siden. Så opsøg, hvad skal der i? Altid pickles. Du kan godt se, altså, det var det eneste, Kasper, det var det eneste, du snakkede om, at du gerne ville have til din burger. Det var pickles. Pickles. Nice.
6 måneders emmentaler, det tror jeg ikke er dårligt. Det tror jeg faktisk ikke. Den tror jeg faktisk er rigtig fin. Og så er det der, det er jo sådan lidt fedt for skræk, ikke? Det går ikke, når man spiser fedt, så skal man have fedt. Ja, jeg har for første gang i mit liv fået lidt mave på. Det kan man fandme ikke se. Nej, men jeg kan love dig, jeg har aldrig nogensinde kunnet tage på og spise som et svin. Jeg er simpelthen blevet far. Er du også blevet følsom? Ja, lidt. Det kommer lidt bare roligt. Lige om lidt, ja. Jeg kan ikke se, det fjernsyn, jeg så før, kan jeg ikke se mere. Nej. Går så jeg. Jeg kan slet ikke se fjernsyn i øjeblikket. Åh, sindssygt, det er benhårdt. Ja. Det kunne faktisk gå rigtig godt, tror jeg. Skal vi ikke køre den ikke, Tom? Jo, køre jo. En lille smule. Pickles og kom til. Sirius. Sirius, som altså er en blåskimmel. En blåskimmel og hvidskimmel, ikke? Er det ikke lidt blue and white mold cheese? Det er fucking nice. Det er en god ost. Og så rødløg. Er der andet, du står? Altså bacon og sådan, det gider vi ikke, eller? Nej. Bøfing, der skal bare være dejligt sprød på. Mm-hmm. Det er ligesom flæskesteg. Ja, det er det faktisk. Og hele kunsten, der er simpelthen for den der fedt marmorat, det er lige akkurat at smelte. Ja, så du stadig kan se, når du smager den. For de første gang, jeg for eksempel spiste noget wagyu, der lavede den så rød, så fedtede det slet ikke var størt med den her. Det går ikke. Nej. Man skal lige akkurat smelte det. Det er også, derfor, også vigtigt at temperere bøffen. Ja. Altså lade den stå en halv time, 3 kvarter ude i stuetemperatur. Ja. Man kan virkelig smage agent, uden at der er for meget af den. Bare det med, at du kan smage dyret. Altså. Kan faktisk smage dyret. Nu skal vi til at samle. Det bliver godt, det her. Det er jo sindssygt lækre ting, det ja. Det kan jeg godt lide. Ej. Det er nice. Ja, det er fandme nice, det der. Men jeg tror, at du skal være en rigtig stor dreng, hvis du skal spise den helt burger selv, ikke? Og jeg tror ikke, jeg kan. Nej, det tror jeg ikke, jeg kan. Okay, det er godt. Øj, det smager godt. Og det blå ost med det der wagyu, og så med det sindssyge kød, der er kæft, det spiller. Hold kæft, hvor er det mørkt, det kød. Fuldstændig smelter. Hold kæft, det har sgu været hyggeligt, det her. Altså. Det er ikke sidste gang. Det er fandme ikke. Skriv nedenunder, hvis der er nogle andre super interessante. Du finder nok ikke nogen mere interessant end Kasper. Men hvis der er nogen, der kommer op på siden af ham, så skriv dem ned i kommentarfeltet nedenfor. Så finder vi på at lave et eller andet sammen, hvis de altså gider. Men subscribe. Og ja, det skal man altid huske på det her fucking YouTube. Husk at subscribe. Thank you.